fuck sker der her? Stop musikken! Fuck ja. Yeah. Det er forfærdeligt. Det kan vi slet ikke, det her. Det er lige meget, hvor buff du er. Vores hjerter sidder stadig samme sted. Men fuck at træde i y, gutter, det her, det er fucked up. Græsker team, film er light, det skal snart stoppe. Bare GHG med Kim som fortrop. Slikker røv på alle lærer for at nå til top. Vækst i til klasse, barnet sagde det selv. Men nu er det blevet tid til, at vi siger farvel. Vini, vidi, viki, vi klarede det nemt. Jeg ikke engang dansk kunne slå os ihjel. Team er like de flexer, hvad har de at sige? For dårlig så rigtig fy, men nu må de altså lige. Bare se dem i øl, tror Anders kunne skrige. Ja, okay, med mandens venter, de var fandme også modbydelige. Far var for højt, men på måder det var højere. Torsdag, fredag, lørdag, vi var ude og lave løjer. Selvom ingen kendte os, så var vi til stede. Vi slutter med et brag, og nu skal I få den her med. Tredje Y på GHG. Ingen ved, hvad der skal ske. Latin fysikker, det bliver ved. Latin fysikker, det bliver ved. Lærerne kan rende, og Shani, hun var varm nok. Iskold med fravær, men varm ind på floor, ja. Yeah. Lærerne kan rende, og Shani, hun var varm nok. Iskold med fravær, men varm ind på floor, ja. Fuck er taget i y, jo nu skal du høre. Selvom vi er ukendt, så er det os der styrer. Somi Sanne glemte os, har aldrig været på Instaen. Selv på Facebook fik vi aldrig et indslag. Med Benka hun er stolt af Stine, nu kan vi skandere. Johanne var nu rimelig gavmild med de karakterer. Anders elskede os for day one, det var tydeligt. Selvom vores institut var langt fra fredeligt. Niklas med en kniv, han jagtede alle drengene. Men bare rolig, hans kontakter klarer sagerne. Nu kommer vores tid på GHB til en end. Men vores kærlighed til skolen, den vil altid brænde. Så er vi på GHG. Ingen ved, hvad der skal ske. Lad os ikke du sikker, vi bliver ved. Lad os ikke du sikker, vi bliver ved. Lærerne kan rende os, Jenny hun er varm nok. Iskold med far, vær med varm ind på floor, ja. Lærerne kan rende os, Jenny hun er varm nok. Iskold med far, vær med varm ind på floor, ja. Med pokker 3 y, og du har ikke glemt det. Husk vores navn, vi skal nok blive kendt. Det hældte i skolen, men vi fik lidt fint på TikTok. Det synes jeg er mere end at lærerne kunne ikke få nok. Græsletin kan kun arbejde med de døde. Så gør film med light en død og fremtidig møde. Måske vi næsten fy, men min kemi var kun 0-2. Fuck, det bruger bare penge nede på din nabo. Vores hæver ikke for godt, kom aldrig til Italien. Mini dukker fester, tager vi sgu medaljen. 3 fed år, vi skulle en kongklasse. Og i sidste ende kan ingen tage vores plads.